Synes du, at homoseksualitet er en sygdom? Nej, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg bestemt ikke. Nej, det synes jeg i hvert fald ikke. Det kan jeg sgu ikke svare på. Men jeg ved, at han kan. Fordi han er det selv. Han er selv homoseksuel. Jeg står lige det. Ja. Nej, det er sgu derovre. Jeg står det. Synes du, at homoseksualitet er en sygdom? Det er det overhovedet ikke. Det synes jeg virkelig ikke. Nej, det synes jeg overhovedet ikke. Det er helt i orden at være homoseksuel. Jeg har faktisk ikke noget mod bøsser. Eller rumser, eller hvad fanden nu kalder dem. Men Jordan er alderen for sig selv. Jeg skal sgu ikke røre mig, du. Og 10 uger på sygehuset. Nej, bestemt ikke. Det er på lige fod med alt andet. Det er ikke nogen sygdom. Ja, jeg har sgu heller ikke noget imod dem, du. Men skal bare ikke være nogen af dem dernede fra de varme lande, det kan jeg godt sige det, du. Den skal fandme ikke gruppevoldtages på en eller anden strand, og sådan lokke bavianer med humus hængende ud af munden, du. Det kan jeg godt sige det. Jeg er jo ellers godt lide humus, faktisk. Men man skal lave det selv, fordi man skal ikke fingre i de der krakker måler. Kan vi høre, hvem der er bøvskalen? Prøv at spise humus. Synes du, at homoseksualitet er en sygdom? Nej. Det synes jeg ikke. Det er en ringetone. Er det en skid? Slå en skid. Det er ikke sådan, din bror, der lyder, eller sådan lyder hans bror, der, ikke? Ved du, hvad de siger? Ved I, han har haft sådan en deroppe i røven. Han har haft sådan en oppe i røven. Jeg giver den her en tur, du. Stå. Du kender øvelsen. Du er frygtelig at høre på. Det er dig, der. Han har jo ikke været heldig med ham der. Hvor fanden har I fået ham ind? I skraldespanden. Ja. Synes du, at homoseksualitet er en sygdom? Nej. Det synes jeg ikke. Jeg er det selv. Så det er meget nemt.